Men altså, Erik er jo nået så langt nu, at vi kan gå med rollator med ham. Indtil nu har han jo faktisk gået med en talerstol. Altså, Erik vil bare stille og roligt blive bedre. Altså, i forhold til med Robert, så til at starte med, der kunne han kun holde igen. Nu kan han lave 200 gentagelser, hvor han sparker op i luften, altså laver en fremadføring svarende til gangfunktion. Han kan meget lettere forflytte sig selv fra kørestolen til Brix, og han skal selvfølgelig stadigvæk have lidt støtte, men det er så let. Han kan faktisk også selv, nogle gange er det bare det, at man sådan verbalt guider ham til at gøre tingene, så kan han. Så altså, han har også rykket sig helt vildt, og han kommer stille og roligt fremad, og han bliver bedre og bedre, og han går længere og længere. Det går bare fremad, stille og roligt.